Ældgammel land under isblinkens bagn med lysende snehår om dit hoved. Du trofaste moder, som bar os i din favn, mens dine kysters rigdom du har slået. Sådan lyder en oversættelse af første vers af den grønlandske nationalmelodi, som blev sunget rundt omkring på verdens største ø, da Grønlands nationaldag søndag blev fejret. Men også i det sønderjyske blev dagen markeret. I dag er det Grønlands nationaldag, og det er en stor festdag, en glædens dag, og det er en fridag, når man bor i Grønland. Her har vi jo tilfældigvis fri i dag, fordi det er søndag, og det er rigtig dejligt at kunne fejre det hele dagen. Fejringen af nationaldagen var ellers blevet aflyst på grund af coronakrisen. Men da der blev åbnet op for forsamlinger på op til 50 personer, fik man arrangeret en grønlandsk gudstjeneste i Sankt Marie Kirkens menighedshus. Det er vigtigt, fordi det er vores grundlovsdag. Og ligesom man fejrer grundlovsdag alle andre steder, så gør vi det også på Grønland. Og en festdag, og hvor alle kommer hinanden ved, hvor man glæder sig over tingene er gået, som de går. Hvordan er det så at skulle fejre dagen, når du er så langt væk fra Grønland? Det er jo lidt ærgerligt, at vi kan rejse hjem, at det er så dyrt at rejse hjem og kan fejre dagen derop. Jeg har været derop til nationaldagen for gange, og det har været fantastisk festligt. Så i mangel af bedre, så må vi jo selv lave en festdag og fejre den i vores respektive grønlanderforeninger i Danmark og i de fire grønlandske huse. Men i år er det jo så selvfølgelig anderledes på grund af coronakrisen. Så vi har så blevet tilbudt at gå i kirke i dag af kateket Ove Poulsen. Og så har vi så gudstjeneste her og i menighedshuset i Sønderborg. Og så efterfølgende der er kaffemik. Og der vil så slutte dagen desværre så for os i dag. Det grønlandske flag, Afalasoput, som betyder vores flag, blev første gang hejst på Grønlands nationaldag 21. juni 1985, som var også første gang, at nationaldagen blev fejret. Så både flaget og nationaldagen har 35 års jubilæum. Fra 2016 har flaget også været at finde foran officielle bygninger i Danmark på nationaldagen, som her ved politistationen i Sønderborg. For Susanne Nissen er der ingen tvivl om, at dagen og ikke mindst arbejdet i den grønlandske forening ULU betyder meget for hende. Altså, jeg har været formand for ULU Grønlanderforening i Sønderborg fra 1991, og til for to år siden, der stoppede jeg. Synes, nye kræfter skulle til. Men sådan skulle det ikke være, så jeg starter igen. Og altså, Grønlandforeningen nu er jo mit tredje barn, hvis man kan sige det på den måde. Altså, jeg lever og arbejder for foreningen. Nu nævner du jo, at nationaldagen er ret stor, hvis man oplever det i Grønland. Hvor vigtigt er det så også at markere, når du nu er her i Sønderjylland? Jeg synes, det er meget vigtigt at markere, at vi har en grundlovsdag, en nationaldag. Og det gør vi jo så ved at være sammen med grønlander og andre med tilknytning til Grønland, med relationer til Grønland. Og hvordan, nu hvor du har været så længe formand for den grønlandske forening, hvordan har grønlænderne det her i Sønderjylland? Jeg tror sådan set, vi har det godt nok. Altså, det er jo selvfølgelig lidt svært at samle nogen. Da foreningen blev startet i 1974, der var det jo ikke det tilbud, som er i dag. Og vi har været mange flere medlemmer. Ældre falder jo fra, og der er ikke så mange unge, der kommer til Danmark. Så vi ligger sådan for vores egen forening omkring 30 medlemmer. Og det er vi lige nu. I Folketinget sidder der to medlemmer, som er valgt i Grønland. Den ene er Aaja Chemnitz Larsen, som blev valgt i 2015 for det grønlandske parti Inuit Ataqatigiit og genvalgt ved valget i 2019. I Danmark bor der omkring 17.000 grønlændere, som har det grønlandske folketingsmedlems opmærksomhed. Så langt de fleste grønlændere, de har jo et rigtig godt liv i Danmark, og så ved vi også godt, at der er nogen, der har sociale problemer, og som
måske fylder allermest i mediebilledet, men som i virkeligheden udgør et mindretal. Så jeg synes, det her med at få nuanceret billedet af Grønland og måske også få synliggjort de mange grønlændere, som klarer sig godt og har et godt liv i Danmark, det er virkelig en vigtig opgave, men også en meget svær opgave. Fordi i virkeligheden, jo mere velfungerende man bliver, jo mere usynlig bliver man også, fordi man ligner mange af de andre, der bor i Danmark. Man kan sige, du er jo valgt ind som en af fire nordatlantiske mandater, som på den måde skal du repræsentere så Grønland. Men hvor meget fylder grønlænder i Danmark i dit arbejde? Det fylder rigtig, rigtig meget. Jeg bruger rigtig, rigtig meget tid på det, og jeg bruger også tid på netop ikke kun socialt udsatte grønlændere, som naturligt fylder meget, blandt andet møder med socialministeren, også på grund af hele den her coronasituation, der har det også fyldt noget. Men også at have fokus på velfungerende grønlændere og Grønlands kultur ude i danske museer og kulturinstitutioner og mere viden om Grønland, særligt det moderne Grønland ude i folkeskolerne, det synes jeg er super vigtigt. Så der er mange områder, hvor vi altså bruger fokus på grønlændere i Danmark, også selvom jeg er valgt af folk derhjemme i Grønland. Men hvorfor tror du, det er sådan, at man i Danmark desværre har meget fokus på det negative? Det tror jeg, fordi at man typisk, hvis man ser en fuld grønlænder for eksempel på Christianshavns Torv i København eller tilsvarende også rundt omkring i Danmark, så bliver det på en eller anden måde det billede, hvis man ikke har et mere nuanceret billede. Og der tror jeg bare, det er rigtig vigtigt, at vi får mere viden ud. DR var jo rigtig god til at lave en række udsendelser for nogle år tilbage, som vi også har været med til at presse på, for at de kom i stand. Og der er blevet afsat nogle penge til flere dokumentarer omkring Grønland, så man får et mere nuanceret billede, og det tror jeg er vejen at gå. Vi skal bare gøre meget mere af det, og det kræver ligesom også, at den danske regering er optaget af den sag. Susanne Nissen, som har boet i Danmark siden 60'erne, mener også, at der er for meget fokus på de negative sider. Jeg har det rigtig, rigtig skidt med, at det altid er negative. Og selvfølgelig skal de negative ting også frem. Men man glemmer meget tit de positive sider, de gode ting, vi laver, de sjove ting, vi laver. For dem er der også en hel del af. Hvad gør I foreningen for, at der også fokus på de positive ting? Altså, vi har medlemsmøder en gang om ugen og en gang om måneden i større sammenhæng. Og der har vi så altså hyggeaften, og vi har fællesspisning og bankospil, og vi har strandfest, og vi har sortebær plukningstur til rummet også. Hvad gør du for, at der også kommer fokus på den grønlandske kultur og alle de andre positive sider, der er? Jeg holder en masse møder med ministerne. Jeg er en af de folketingsmedlemmer, der holder flest møder med danske ministre her på Christiansborg. Og så er jeg også rundt i det omfang, det kan lade sig gøre, at snakke med grønlændere rundt omkring i Danmark. Fordi folk bor jo hele vejen altså rundt omkring i Danmark, og der er det jo vigtigt at få de forskellige nuancer med, så det ikke kun er de grønlandske huse, vi taler med. Og jeg var faktisk i Haderslev på et tidspunkt, men det gik desværre lidt galt med transporten og kommunikationen. Så det lykkedes desværre ikke at komme til Haderslev, men jeg har tilbudt at komme igen. Og det vil jeg jo rigtig gerne, for ligesom at være rundt og få input fra folk. Og man kan sige, at jeg har jo rigtig, rigtig mange opgaver, som vedrører de områder, som Danmark har et ansvar for i forhold til Grønland. Men derudover så tager jeg det meget, meget alvorligt, at der er mange grønlændere i Danmark. Vi er cirka 17.000 grønlændere i Danmark, og det er et antal, som bare bliver større og større år for år. Man kan også se på et sønderjysk niveau. Hvad kan de sønderjyske kommuner også gøre for at sætte fokus på grønlænder? Jeg var faktisk med til at åbne Tønder Festival for 2 år siden,
Under de her coronatider, så er der jo mange af de her ting, som ikke er i gang. Men jeg tror virkelig på det her med, at Grønland bliver en naturlig del af mange af de her forskellige aktiviteter. Vi har mulighed for selv at fortælle om Grønland og hvad vi selv er optaget af. Det tror jeg er en vigtig del af det. Det at være ude på skoler for eksempel som frivillig og fortælle om Grønland, det tror jeg også kan være med til at skabe et anderledes billede. Og jeg sidder også frivilligt og arbejder i noget, der hedder Polarskolen, som fortæller om Grønland, og hvor det er grønlænder, der er med ude og give et billede af det land, som jeg repræsenterer her i Folketinget. Det var ikke kun i Sønderborg, at nationaldagen blev markeret. Den grønlandske forening Rajasat i Haderslev var samlet på Als til deres markering af dagen. Forandringer både hjemme i Grønland og resten af verden sker hver eneste dag. Men Grønlands nationaldag markeres og fejres med respekt. Aja Kemnes Larsen er ikke selv i tvivl om, hvorfor det er en vigtig dag at fejre, også selvom man er langt hjemmefra. Det er vi er jo et relativt lille folk, selvom vi bor på verdens største ø, så vi er jo meget sådan et stolt folk og stolt af vores land. Og jeg plejer også at sige, at selvom man flytter fra Grønland til Danmark, så bliver man ikke mindre grønlænder af det. Altså måske i virkeligheden bliver man mere stolt af der, hvor man kommer fra. Og det er sådan set både hjemme i Grønland, hvor vi fejrer det stort, men også når jeg er rundt omkring i husene her i Danmark, så oplever jeg sådan set også, at det er virkelig en festlig dag, hvor der kommer rigtig, rigtig mange mennesker. Vi er bosiddende i Syd- og Sønderjylland, markerer også nationaldagen med respekt, i det den hører med i vores kultur. Vi tænker på alle på vores smukke land mod nord. Jeg har lavet en lille video til det grønlandske hus i Aalborg, og jeg ved, at de grønlandske huse de holder nogle arrangementer, som er relativt små, og så meget af det foregår online i år. Men ellers plejer der at komme rigtig, rigtig mange til de her arrangementer. Jeg ønsker jer en rigtig god og hyggelig nationaldag. Tilbage til menighedshuset i Sønderborg, hvor der blev afholdt gudstjeneste for den grønlandske forening ULU. Efter gudstjenesten stod den på kaffemik. Gode historier og ikke mindst sang. I år er det jo 100 år siden, at Sønderjylland blev genforenet med Danmark, og det betød jo, at der opstod et tysk mindretal i Sønderjylland. Men hvordan betragter grønlændere sig selv i Danmark som en del af et mindretal, eller som en del af, kan man sige, et kongerige, som man kan sige, som Grønland jo er en del af? Det er jo svært at svare på vegne af alle 17.000 grønlændere i Danmark, men det, at vi er danske statsborgere, men samtidig føler os anderledes, og det tror jeg, de fleste grønlændere kan skrive under på, det kan godt nogle gange gøre det en lille smule svært. Og vi har haft en diskussion på baggrund af Institut for Menneskerettigheder, som havde en rapport ude og faktisk anbefalede, at grønlændere i Danmark blev et etnisk mindretal i Danmark.
Det jeg kan være bekymret for, fordi jeg tror ikke, man 100% kan sammenligne det tyske mindretal i Danmark og så et grønlandsk mindretal i Grønland, i Danmark. Det er, at grønlænder bor over det hele. Og det vil sige, det man så får penge til i dag, også til det danske mindretal i øvrigt i Tyskland, det er jo sådan set til at have nogle egne institutioner, hvor man kan snakke det sprog, man ligesom kommer fra. Altså hvis man kunne snakke grønlandsk for eksempel, eller man kunne have biblioteker, eller folkeskoler, gymnasier, som så var på grønlandsk. Og så kan man stille sig selv det spørgsmål om, i og med at folk de bor over det hele, og det er kun halvdelen, der bor i de større byer, hvordan vil man så sikre, at de her penge ligesom ikke bliver udvandet, og der ligesom ikke rigtig vil, altså, hvad skal man sige, være nogle reelle initiativer, for eksempel i Sønderjylland, hvor der også bor nogle grønlændere. Jeg tror simpelthen, det vil være vanskeligt at opretholde et særligt grønlands samfund, hvis man kan sige det sådan, i Danmark, fordi så skulle folk bo helt anderledes, end det de gør i dag. Så kan man selvfølgelig stille spørgsmålstegn ved, om husene gør det godt nok, om husene måske skulle have nogle satellitter i højere grad rundt omkring. Og så er der hele det her spørgsmål omkring det grønlandske, fordi jeg vil sådan set gerne have, at der er langt flere grønlandere, der kommer i arbejde, end det der er i dag. Det er kun en tredjedel cirka, der er i arbejde i dag. Og der ved vi bare, at det at kunne snakke dansk, det er super vigtigt. Så kigger man 10, 15, 20 år frem i tiden, så vil det at for eksempel dyrke det grønlandske sprog, når man har valgt at bosætte sig i Danmark, vanskeliggøre det at få et arbejde. Og det kan godt bekymre mig i forhold til det politiske ønske om egentlig at få flere i arbejde og ikke færre i arbejde. Så jeg synes, der er nogle udfordringer, hvor der er ingen tvivl om, man skal have ret til at kunne gå til grønlandsk undervisning. Og det er der sådan set også en mulighed for i lovgivningen i dag. Men det er jo helt op til nogle lokale initiativer at sikre, at det reelt kommer til at ske. Jeg synes godt, man kunne se, at man kunne få grønlandsk undervisning ud på virtuelle platforme, som man ved, Danes Worldwide for eksempel har taget initiativ til. Kunne man ikke gøre det samme med grønlandsk, ikke? Man kunne sige, at Tyskland hjælper jo det tyske mindretal, og Danmark hjælper det danske mindretal syd for grænsen. Kunne I måske savne, at man så også, kan man sige, fra Grønlands side, og Naalakkersuisut går ind og hjælper grønlændere her i Danmark? Det er jo også det andet spørgsmål, og ja, jeg synes desværre, at Naalakkersuisut har jo sådan meget klart meldt ud, at lige så snart man flytter fra Grønland til Danmark, så er man en del af et dansk ansvar, og derved ikke noget, som Naalakkersuisut har et ansvar for. Det synes jeg er super ærgerligt, fordi jeg synes, det er et fælles ansvar. Og jeg synes, for dem, der så har sociale problemer, der er man nødt til at hjælpe dem tidligere hjemme i Grønland, i stedet for, at de sådan lidt i desperation flytter til Danmark for at få hjælp. Det synes jeg er en kæmpe stor udfordring. Jeg kan jo ikke sidde ene kvinde på Christiansborg og forsøge at få regeringen til at interessere sig for det her, når Naalakkersuisut samtidig siger, at frelægger sig et ansvar. Og siger, at det er op til den danske regering, og den danske regering og kommunerne i øvrigt ikke helt tager det ansvar på sig. Det er en vanskelig sag, det er det virkelig, og jeg vil ønske, at situationen var anderledes, men jeg bruger rigtig, rigtig mange kræfter på at finde nogle gode løsninger og sparke ind med nogle sådan konkrete idéer til, hvad man kunne gøre. Hos den grønlandske forening ULU er man meget tilfreds med Aaja Chemnitz Larsen og hendes arbejde i Folketinget. Hun gør kæmpestort arbejde, og det er rigtig godt, det var hun laver. Hun får noget gennemført, og hun er ikke bange for at sige sin mening. Det er vi rigtig glade for. Og hvis hun ville have en lille bitte smule fokus på os og hende i Sønderjylland, så ville vi altså blive rigtig, rigtig glade også. Aaja Chemnitz Larsen fejrede selv dagen i København med de begrænsninger, der nu er. Og i år er der jo nogle visse udfordringer på grund af coronasituationen. Men hvordan skal du selv markere dagen? Jeg tænker, det bliver med venner og familie. Lige nu er jeg i København, fordi at vi har afslutningsdebat på mandag dagen efter nationaldagen. Så det bliver med venner og familie, som er i København, og forsøger at gøre det så festligt som overhovedet muligt. Men det bliver jo lidt en anderledes oplevelse.
Men man kan jo heldigvis godt mødes i mindre grupper, så det håber jeg også, at folk vil gøre fra Grønland. Og jeg kan jo se, at du har en grønlandsk nationaldragt hængende i baggrunden. Men hvis du nu skulle sende en hilsen til grønlænder i Sønderjylland, hvad vil du så sige til dem? Så vil jeg sige, Inuit Ullukseong 99, rigtig glædelig nationaldag. Altså i dagens anledning, der vil jeg selvfølgelig sige tillykke til os alle sammen i dagens anledning. Og jeg håber, at vi alle sammen får en rigtig dejlig dag, trods coronakrisen. Så et stort tillykke til alle, og med ønsker om en god dag.